Det er muligt at låse dørene op med jeres nøglechip, så de forbliver låst op. Det gør man ved at sætte nøglebrikken på 2 gange. Jeg kan lige vise det her. Her har vi en terminal, som er låst. Den lyser rødt. Jeg sætter nøglebrikken på 1 gang. 1 gang til. Som I kan se, så bliver den ved med at være grøn nu. Det vil sige, at den er låst permanent op. Når jeg så skal låse den igen, så er det ikke nok at sætte nøglebrikken på 1 gang, så skal den på 2 gange. Og læg lige mærke til, at den skal bippe 2 gange. Det er ikke nok at gøre det lynhurtigt efter hinanden. Jeg viser det. Læg mærke til, at der er lige en lille latenstid derfra, at man har sat den på 2 gange, og den har bipet hver gang, til at den rent faktisk låser. Men der går lige nogle sekunder, og så låser den og lyser rødt. Så er døren låst permanent igen. På den måde så har man mulighed for at låse op til omklædningsrum, og lade det være låst op, og så låse igen. Det er bare vigtigt, at I husker at få låst af efter jer, når I har låst den op. Ønsker man ikke at låse op, så skal man selvfølgelig bare lade være med at sætte den på 2 gange, og så bare låse op normalt med at påføre brikken 1 gang, og så låser den op og låser umiddelbart efter igen. God fornøjelse.